Jeg skal lave kylottesteg, og jeg skal lave på den metode, der hedder reverse sear. Det er faktisk svært at sige. Men reverse sear, det er, at man modsat, hvad de fleste gør, at man først bruner den af, og så derefter lægger den indirekte. Så gør vi det lige omvendt. Så vi lægger den først indirekte, indtil den faktisk har fået sin kernetemperatur. Så bruner vi den af til sidst, og så serverer vi derefter, efter lige har trukket lidt med den her banæssmør her. Så det skal vi vise i dag. En god eller godt lille tip til en kylottesteg, og en kylottesteg kan man få stort set alle steder, så det er et nemt stykke kød at få fat i. Men at skære sådan en kylottesteg, det er ikke bare lige sådan. Så det er vigtigt, at man gør det rigtigt, fordi man skal skære på tværs af de årer, der er i kødet. Og hvis man kigger her tæt på det, så er det faktisk nemt at se, at årene de går den her vej, herhen, og herhen, der går de den der vej. Så derfor skal man skære sig et stykke kød, jamen så skærer man først den der vej. Og så når man kommer herhen, så skal man faktisk vende om, og så skære den der vej, så man altid skærer på tværs af kød. Jeg skal kun putte salt og peber på den, fordi jeg har min banæssmør, og så smider vi den over og griller den reverse sear. Jeg har krydret min kylottesteg med salt og peber og klar til at smide den på min Prestige 500 Phantom her, som er jo en stor grill, så der er masser af plads til at lave noget tilbehør også ved siden af. Det gør vi så ikke i dag. I får kun kylottestegen og banæssmør. Så indirekte her, den står på 165-170 grader, og så skal den så til bare ligge og hygge sig, indtil den får den rigtige kernetemperatur. Og brug et termometer, sæt det i, eller vi har et fast read termometer, som jeg tager i hvert fald 3-4 gange og tester temperaturen først efter cirka en halv time første gang. Så ser vi, hvordan det går. Min kylottesteg skal vi lige tage temperaturen på. Jeg har snydt lidt, så jeg ved, at den er 57 grader. Det er det, jeg gerne vil have, den skal være. Så vi stopper der, og så er vi klar til den her searing. Har jeg nu kørt på lavere temperatur, og det kan være for eksempel 120-30 grader, så har den været knap så mørk, som den er nu, så skulle den have endnu mere tid over på sizzlezone. Men nu bruner vi lige af derovre, så en fedtkanten her, den lige får lidt mere farve. Og det er altså vigtigt, at man lige holder øje med, når man kommer over og bruner den af herovre, fordi nu det går så stærkt. Man kan godt skrue lidt ned på sin sizzlezone, det vil ikke gøre noget. Begynder det at flamme op, så skynder jeg at vende den om. Så kan man altid vende den om igen. Se hvor stærkt det går. Og lidt mere. Jeg vil gerne have sådan en steg her, den trækker cirka 10 minutter. Og imens kan vi lige så godt lige have det her smør til at ligge og trække ovenpå. Jeg har også noget tilbage efter, når vi skærer den ud, men nu lægger vi lige en 3 klatter på her. Sådan der. Yes. Kylottestegen, den er vild i 10 minutter med det her banæssmør på, og det dufter bare mega lækkert. Jeg er klar til at skære den ud, og for I skal se, hvordan det ser ud, så skal jeg selvfølgelig midt i, og lige der, hvor det faktisk skal skifte med at dreje den anden vej, når man skal skære den. Så husk på tværs af årene i kødet. Det ser meget godt ud. Og så er det, at det her, det skal skæres den der vej, og det her overfra, der skal det skæres den der vej. Og så mangler jeg bare lige at smage på den. Jeg skal have en tynd skive her. I hvert fald mør der skære i. Mega mør og saftig. Og den her banæssmør, den kan altså et eller andet. Og det er altså bare smør, frisk estragon, og har man lidt banæs, man lige kan blande i, så gør det absolut ikke noget. Altså en banæssauce. Så opskriften på den her kylottesteg med banæssmør, den kan finde ind på backyardliving.dk.